Jamen, jeg synes, vi har fået rigtig meget ud af det. Vi har fået en masse information til de forskellige møder, der har været i forhold til de emner, børnenes alder har været. Vi har fået rigtig meget socialt ud af det, synes jeg. Og jeg synes, at vi har haft godt af, at vi begge to har kunne være med og fået læring ud af det. Helt sikkert. Jamen, jeg deler det samme, og jeg er helt sikker. Jeg synes, først og fremmest de første fire gange var nok lidt mere, fordi der det er meget, meget nyt, det hele. Og så tror jeg, at man efterfølgende lever sig lidt mere ind i den her rolle som forælder. Og det, hvor der er mange ting, som bliver lidt mere naturlige, også nogle af tingene er ikke så vigtige i forhold til, det er jo lidt med forhold til med opdragelse og sådan noget. Men man får et indblik i, hvordan man kan gøre tingene. Det er jo, at man er knyttet på en anden måde, synes jeg. Jeg synes, at det sociale, der har gjort, at man er samlet som familie, i stedet for, når man hører fra veninder, at det er, der er det ligesom kun møderne, der er sammen, og de får jo ikke rigtig oplæg på nogen måde. Der bliver de bare, altså fordi jeg ved, at det her er en mødergruppe, og I kan være sammen, hvis I vil. Hvor her har man ligesom fået en masse gode oplæg, man har fået en masse information som nye forældre, som man har været usikker på, som man har kunne spørge om og få information om. Og så har man været hele familien samlet, sådan, så jeg ikke har skulle gå hjem til Anders og fortælle. Det var det, vi snakkede om. Han har ligesom været med. Og det har skabt et sammenhold, at vi jo ses alle sammen samlet. Ja, enig. Ja, der var jo de ene familie, som ikke ville være en del af det. Men jeg synes jo generelt, altså det er jo selvfølgelig igen på mødernes, fordi det er jo ligesom dem, der gik hjemme på barsel i første stykke tid, hvor man ligesom, hvor I jo sås faktisk ja, to gange om ugen eller sådan noget. Plus, at der var jo familieliv ret ofte, så det har i hvert fald været et godt tilknyttet også i dag, og alle sammen er, og sparer med hinanden og sådan noget. Ja, vi ses alle sammen privat. Det gør okay. Ja, så sent som i lørdags var der 30 års fødselsdag, hvor de alle sammen var inviteret med. Men der var faktisk kun, der var lige et enkelt par, som ikke kunne være med. Men ja, det er det i hvert fald sammenbragt. Altså, er det jo nu her, når man ikke ses til det her, at man ligesom skal holde det ved. Og hvor ofte det bliver, det er jo kun tiden, der kan spørge om det. Men vi har da i hvert fald noget, der knytter sammen ved, at vi alle sammen har nogenlunde samme alder, men også, at vi har nogle børn, som kunne være lidt sjovt at se hinandens børn vokse op. Ja. Selvom man ikke lige kommer til at gå på samme skole, og ja, der er ikke nogen af os, der går i samme institution og sådan noget. Så. Men det er jo super hyggeligt at se hinanden. Helt sikkert. Helt sikkert. Altså, som vi kiggede ind i sidste, så var det jo meget det her i starten, at man den her mødergruppe, at man fik at vide, at det var, havde man jo en forventning om, at man skulle starte med, og så fik vi lige pludselig den her, nu skal I være med i det her familieliv. Men det er da helt sikkert kun noget, som har været fantastisk for os, at vi virkelig har kunne bruge. Så ja, jeg vil helt klart anbefale alle at så være vedvarende og blive ved, fordi det kan skabe nogle gode venskaber, og der er rigtig mange informative informationer, man får til de her møder.